toppen i lufthavnen, imellem de der andre plastikmøller der, som var til salg 2 for 10. Og vi havde det simpelthen så sjovt, at vi grinede resten af vejen hjem, fordi tænk nu, altså når ham der, der kommer en og siger, jeg gerne købe den her Lego-model, og da vi siger, de bare, what? Lego-model? Hvor fanden kommer den fra? sådan nogle ting, det er fede at lave. Og det er sådan noget, man opildner hinanden lidt til, ikke, når man er i et godt team. Vi havde et pissegodt team, så det var fedt. Men og så lige et lille citat.